det kraftedeme nu! Kom nu! Ja! 240, kom så Jakob. 3 reps 240. 3 reps 240. Ja! Kom så! Husk ikke at røre ham, Emil. Kom så, Jakob. Helt ned. Sådan der. En mere. Kom nu! Skal den sidste også. Helt ned. Kom så. Kom nu. En mere, Jakob. En mere. 4. Kom nu! Det er udmærket det der, Jakob. Kræftet mig godt, mand. 3 reps alene med 140, mand. Sådan der. 3 reps 140. Ja,